Yes, vi er så blevet syge alle sammen i vores familie. Liam er blevet syg, Louise er blevet syg, og jeg er også lidt syg, ikke så syg som de er. Du er mere syg end mig i dag, synes jeg. Ej, det synes jeg godt nok ikke. Men, ja, lige nu bliver Liam ammet. Louise sidder med sin telefon, og vi skal faktisk i svømmehallen i morgen, så det håber vi lidt, vi kan blive friske til. Men lad os se. Og det ligner lidt lige, at vi har jo lige spist. Der ligger noget McDonald's, gryder og sådan noget, som vi lige skal gøre rent. Eller det skal jeg, imens Louise lige ammer, så vi kan komme ud og handle. Yes, så blev jeg færdig med at rydde op, og Louise hun sidder stadig og ammer og har fikset Liams negle med, ja det er sådan en neglefil. Ja, en elektrisk neglefil til babyer. Så ja, det var lige det vi har lavet lige indtil videre, vi skal så i Storcenteret lige om lidt. Hvor skal I babyseng? Jeg skal få stillet min lyst til at købe Moonboon. Louise vil gerne købe Moonboon, og jeg er sådan lidt, det skal vi ikke have, for det er en dårlig vane for Liam. Og hvis jeg ser tilbage på den video, og jeg finder ud af, at vi har en Moonboon, så ikke sige, at jeg ikke har prøvet, for det har jeg virkelig så. Jeg har sagt... Du har sagt, at jeg må godt finde, når vi flytter. Ja, når vi flytter i en anden lejlighed, ja. Ja, det gør vi snart, fordi vores lejlighed er blevet opsagt. Ja, vores lejlighed blev opsagt i går, 5. november. Ja, altså 5. november 2025. Nej, det gør jeg ikke. Der står 1. november, og derfor skal vi være ude den 20. oktober. Så 1. november. Men ja. Så vi har et sted at bo. Ja, så vi har ikke noget. Så vi skal, altså vi har masser af tid til at finde noget, men jeg tror også, vi finder noget her snart. Næste år i hvert fald. Okay, den har meget bedre. I starten næste år. Så har vi lige været babysam, og Lise kunne så ikke lige finde den der Moonboon, som hun gerne vil have. Og jeg lige kørt ind til hovedindgangen. Så nu venter jeg bare til, at hun kommer over her. Hvis jeg kan. Så nu venter vi bare her, indtil Louise hun kommer. Det var det der look der. Så velkommen til Bones. Vi håber lige med kommer får en flaske, så han kan falde i søvn. Ja, det får han. Vi håber ikke, han får en flaske. Jamen, altså så han falder i søvn. Så er det dagen efter. Og gæt hvad Louise har købt. En Moonboon. Og jeg havde prøvet at stoppe hende, men det skete ikke. Lige med han ligger bare her og sover. Men det er åbenbart ikke godt nok. Han skal ligge som Moonboon der. Og det er ikke fordi vi har så meget plads i vores lejlighed, hvis I lige kigger her. Hvor vil du egentlig have den skal stå hen? Fik du ikke den der metalting med? Nej, den er sgu ikke købt med. Det koster 2.000. Jeg håber bare, at den ikke, at hun ikke taber den. Eller at den ikke falder ned. Så ja. Så vi venter bare i spændingen på at se om det virker. Det håber jeg virkelig, for ellers er det sådan for Louise, at hun lige har brugt så mange penge på Moonboon. Men så kan hun jo sælge den videre, siger hun. Tada! Så har Louise lavet Moonboon. Og Jeg begynder at skrige om lidt. Han har sovet i 3 timer. 3 timer. oh shit. Sidder den godt i den?
Jeg ved ikke, hvad der foregår. Hvad fanden er det, jeg har fået? Jeg tror lige, han blev tilfreds med den. Så der, han er lige vågnet for 5 minutter siden. Er ikke vågnet for 5 minutter siden? Lise, vågnede han ikke for 5 minutter siden? Vågnede han ikke for 5 minutter siden? 10 minutter siden. Han var sat der. Er det dejligt at sidde der? Er det ligge der? Okay.